Et hvert sejlskibs fremdriftsmiddel er vind i sejlene. Fuldriggeren Georg Stage sejler her 9 knop for fuld sejlgarderobe. 800 kvadratmeter i alt fordelt på 20 sejl. Det giver et enormt pres på master, sejl og rig at drive de mange tons frem gennem vandet. Derfor skal riggen med års mellemrum have en overhaling. Det er 25 år siden skibet sidst fik overhalet master og rig på denne måde. At overhale riggen betyder, at alle master og rær bliver taget ned, istandsat og malet. Alt løbende tovværk og wire bliver taget ned hvert år, men den stående rig, altså masterne og masternes wire, tager man kun fat i omkring hvert 25. år. At overhale et skib er et kæmpe arbejde. Vi skulle ikke have haft den stængevinder igennem de 2 vævling. Den skam filer. Skal du ikke blive forskrækket, hvis den lige pludselig ryger op til dig eller et eller andet der? Så holder du bare fast. En stor del af arbejdet foregår højt til værs. Når man flytter sig rundt og op og ned i 30 meter høje master, er man frigjort og skal bare tænke på at holde fast. Til gengæld er man fastgjort i en sikkerhedsline under arbejdet. Alt værktøj er surret med tovender, så man ikke risikerer at tabe det ned på dækket. Her arbejder elever og mandskab på at få firet storbramråen ned. Så skal I nok have lidt mere i styrlinen, Bjørn, hvis I kan. Prøv at fire igen! Det lykkes fint at få den første af de alt 15 rær sikkert i land. Der skal loslejderne også ind, men jeg beholder én loslejder. Nu skal råsejlene af og i depot sammen med mange af de andre 1000 dele fra skibet. Ja, det er i gang med det her. Indtil videre er dette blot en del af den årlige rutine, i det alle sejl og løbende gods tages ned hvert år efter sidste togt. Vejrguderne holder hånden over Georg Stages folk og sørger for høj sol. Sejlene skal nemlig være helt tørre, før de pakkes væk. På nuværende tidspunkt så har vi taget brammerolstængerne ned, det har vi selv gjort, og brammerolrærne. Og nu skal vi så til at have mærsestængerne ned, og det vil sige, at vi skal til at løfte i stængevændet, som vi gør klar her, og så løfter vi mærsestangen lidt op, og så tager vi et slutholdt ud, og så firer vi den af, sådan at sælingen kommer ned og står oven på æselhovedet på undermasten. Og så skulle vi meget gerne kunne tage æselhovedet og sæling af ved at løfte af, og så firer vi resten af mærsestangen ud. Det er så meningen, at mærsestængerne de skal til sandblæsning. Det er 25 år siden, de har været det. Men når vi er færdige, så står der kun undermaster tilbage. Og så vores bogsbrud, det korte bogsbrud har vi nu. Klyverbommen går også ind og bliver overhalet. Vi synes, vi holder planen, men vi går lidt i stå ved, at tingene er rustet lidt mere sammen, end vi havde regnet med. Så der skal både varmes og bankes og slås lidt. Og nogle gange skal vi finde på nogle lidt kreative løsninger. Men indtil videre er vi meget positive. Sæt dig fast. Der er fast. Bogsbruddet forrest på skibet holdes fast af store kæder. Her knokler en elev med at frigøre en af kæderne i styrbord side. Det er hårdt. Ja, det var lidt anstrengende. Talje. Brogetalje, ja. Bagbord. Der må du godt skrive bagbord på. En lille strop. Den er tung, tror jeg, Julia. Nu er alle rær bragt i land. Næste opgave er at få rakken ned. Rakken er en slags tønde, der som en elevator glider op og ned af mærsestangen, altså den midterste del af masten. Broen med sejlet er fastgjort på rakken. Pindboldene holder vandskruerne fast til rystjernene, der er nittet fast på skibet. Men lige nu volder de store problemer. Det vender vi tilbage til. Første store udfordring er at få formærsen frigjort. Slutholdet er en nøgleopgave at skulle have. Kranen holder mærsestangen oppe imens. For slutholdet er den jernkile, der forhindrer masten i at synke ned gennem skibet. Så der er taget slutholdet ud, og så suger jeg den fast, for at jeg kan fire den ned til dem, der står nede på bakken dernede. I masten er formærsen ved at være klar til kranen, mens blandt andet kvartermesteren på dækket forbereder de øvrige 2 mærsestænger til samme procedure. Næste proces er at få den træklods ud, der sørger for, at mærsestængerne har den rigtige placering på mærsen. Træklodsen kaldes for en pude. Ja, men puden er jo ikke ude. Ja. Nej. Jeg kan ikke sende krankrogen op, så kan vi trække den ud.
Prøv at trække forsigtigt. Ja. Det virker fint. Jeg var meget støv med det. Altså, der skal vi have en strop i, og så igennem slutholdholdet, og så op igen. Sådan, at den hænger at den ikke kun hænger i stængevandet. Formærsen, der her langsomt fires ned, er 11 meter lang og vejer 1000 kilo. Lige nu der skal vi sætte en drejer i her fornede, så vi kan twiste selve masten en lille smule, så vejeren her, den kommer enten fri her nede i agterhullet eller i forhullet her, så den ikke sætter sig på tværs her. Det lykkes at få drejet mærsen så meget, at wiren går fri. Så er der 10 cm tilbage. Yes! Den del, der holder røgbremsstangen fast til mærsestangen, hedder et æselhoved på grund af den sjove form. Kranen løfter stængevandet fri fra mærsestangen. Når stag, barduner og stængevandet er taget af, kan man hæve den øverste platform, sallingen. Med en styrelinje i bunden løfter kranen mærsestangen i land. Den skal nu sandblæses og males med epoxy i løbet af den næste måneds tid. Men altså, man siger jo, at 1 mm jern bliver til 7 mm rust, og der er i hvert fald ikke 7 mm her. Så. På et eller andet tidspunkt er der kommet noget vand ind, og så er det begyndt at ruste. Men hvornår det er ikke til at vide. Men det er gammelt. Men hvis det der er rust for 30 år, er det så solidt nok? Okay. Det er der ingen grund til. Ligesom. Altså, hvis det ikke skulle være solidt nok, så når de blæser det af med sand, så vil der gå hul. Ikke? Men der er jo der er gods nok i det nu. Kvartermesteren Ånne Liv forbereder den agterste mast, altså krydsmasten, til turen med kranen. De skulle lige have hugget andet op, men der sidder en sjæk, de ikke kan få ud, så der var ikke så meget plads til den ene krog. Han har peget hernede flere gange og råbt noget til dig. Hvad var det? Jamen, han dirigerer bare. Båden glider denne gang helt problemfrit af. Også sallingen kommer fint i land. Før i tiden tog man krydsmærsestangen af ved at fire den et stykke ned i maskinkappen, så toppen kom fri af mærseranden. Det ser meget spændt op nu. Ja, stop! Følger I med nedad? Men maskinkappen blev ændret for nogle år siden, så der er ikke mere plads til at få den ned den vej. Nå, det hjælper ikke noget. Den går også på her. Så skal hele huset. Ja, det er også sådan, det har været oprindeligt. Der har du mærseranden her. De er kindbakkerne, ikke? De her, ikke? Så skal det lige skæres der. Det blev besluttet at skære et hul i mærseranden her, så krydsmærsestangen i stedet kan komme af ovenud. Det løser problemet, og mærsestangen kommer fri. Nu arbejder i fuld gang med at lave en port til mærseranden, så man fremover ikke får problemer, når krydsmærsestangen skal op og ned. Så er vi jo så nået så langt, at vi har fået de her beslag ned fra riggen her. Dem her, der sidder fast, vi har skåret af. Vi starter med at lave nogle snit i den her deroppe, for at vi overhovedet kunne få det ud. Og så sætter man så simpelthen ind her, og så regner med, at vi sætter 4 bolde i den her. Og det regner vi med, at det bliver lige så godt som de gamle nitter, der sidder i. De omkring 100 pindbolde volder daglige problemer for besætning og elever, fordi boldene er malet og rustet fast. Nu hvor pindboldene skal af, må elever og officerer bruge alle knep. Både varme, hamren, rørtænger og jernstænger, men arbejdet er det hele værd. Når sådan en bold her og får sådan en bold ud, så er man jo ikke i tvivl om, at det var i hvert fald nu, man skulle gøre det. Det kan man jo ikke se, fordi den ser fin ud på den side og fin ud på den side, men indeni, så ser den sådan her ud, og det er jo bare et spørgsmål om tid, hvornår den vil være gået. Den har i hvert fald ikke den samme styrke tilbage nu. Vi har så tænkt os at skifte ud. De her bolde har været skiftet på et tidspunkt, hvor I kan se de rustfri stålbolde, og der har vi fået eleverne til, fordi de har håndværksmæssig uddannelse, og i gang med at dreje nogle nye bolde op til os. Så på den måde så regner vi med, at hvis riggen skal ned om 25 år igen, så finder man i hvert fald ikke sådan en situation her.
Den del af den stående rig, der ikke skal udskiftes, bliver lapsalvet og stuet af vejen for vinteren. At lapsalve betyder, at den bliver smurt med tjærestof, altin, for bedre at kunne modstå vind og vejr. Efter 17 dages arbejde kan overstyrmanden konkludere, at afrækningen har været mere end vellykket. 10 officerer og 60 elever har arbejdet effektivt på skift fra morgen til aften. Vejret har holdt tørt, og ingen er kommet til skade. Det hele er nede, og alt er nede, og der er meget af det, der har holdt sig forbavsende godt. Det, der chokerede os mest, det var, at tingene sad hårdt fast, men med en god del varme, så kom det af. Og nu er vi sådan set klar en uge før beregnet til at kunne rykke op i Orlogsmuseet. Så jeg er godt nok tilfreds indtil videre. Vi skal bare se, om vi kan samle det igen.